Hej, nej, jo, hej og velkommen til denne video. I dag er det godt nok serveren på til Gamecards, men jeg spiller også ind på den her server, som jeg har gjort lige siden jeg kendte ham over fra skolen. I dag vil vi vise reglerne inde på den, og som I kan se, når jeg ligger ude her, det er 1.2.3 vision, som vi har sat den til. IP'en skriver jeg ned i kommentaren, hvis I gerne vil ind. Reglerne er her info for eksempel. Der er Towny på serveren /spawn. Lav Towny for at bygge, se på YouTube. Sæt en dusør på en. Hvad mener du med på en? Og en player. Bed Cosmo 005 om at sætte en dusør. Du kan ikke sætte en selv, eller hvad skulle der stå? Giver band at stjæle, drille og griefe. Giver band lava, ekstraer ild. Man må godt dræbe hinanden. TNT i huse giver band forever. Må man ikke gerne bruge TNT ned i miner? Okay. Spørg om admin giver ban. Hvor længe har du ban, hvis du spørger om admin? Nej, nu går du derned igen. Du må ikke logge creepers ind i andres huse, fordi de kan eksplodere, og det gider vi ikke have. Du ser på en admin. Spam er lige med kick. Ja, der faldt han ud over verden. Owner din lillebror også ejer sammen med dig. Dr. Coolboy, og så er der ham her. Undskyld, det var bare lige for at vise, at det er dig, der er super owner, det vil sige, at han er rigtig. Admins venner, Jonas Cool 005, Moderator, Hunde Dennis, Milly, Lily 1, Bayer. Hvorfor står jeg der ikke? Jeg er også admin. Jeg må jeg da ikke være admin. Okay, flere regler inden for dernede, men fast admin rules, det er godt nok mine, hvis I skal helst ikke spørge om dem, ikke? Og hvis I gerne vil. Start. Hvis du vil bygge, skal du lave en by. Du må kun lave byer i World, ikke på andre steder. Hvad med det der? TNT og andre former for sprængstoffer må kun bruges i din by, ellers får du ban. Du må aldrig griefe. Køb VIP 100 kroner for 10 kroner for en måned. Køb det på Gamecast. TK VIP er ikke færdig. Det vil sige, at hjemmesiden er ikke færdig, hvor I kan betale. Så går vi længere op her. Hvad i alverden er det her for noget? Udgang. Okay, det var udgangen. Det havde vist det så ikke. Jeg plejer at teleportere mig ud. Så er vi udenfor. Så er der for eksempel nogle nyheder her, som jo er skole 005 og laver den mini PvP. Det er den her over. Så kan man komme op øverst. Op øverst der er en zombie spawner. Jeg gider gå op og dø, så jeg bliver hernede. Hvem er det af jer, der har lavet en borg? Wow! Hallo, hvem har lavet en borg af jer? En af jer. Hvad? Jonas! Nå, han er lige væk. Okay, der står smut her. Hvem? Nå, det er Rasmus og Lukas smut. Ingen adgang. Se, her kan I se en... en Iron Golem, og hvis I gerne vil vide det, så viser jeg det lige nu, hvordan man laver sådan en. Okay, først og fremmest skal I bruge et græsker. Så skal I bruge jernbar. Hvor er den? Sådan her. Han teleporterer sig lige. Så I så laver en Iron Golem som her, men dem I selv laver, skal I være glade for de er altså så venlige. Og sådan, så laver du armene på dem. Sådan, og sådan. Og så laver du hovedet. Sådan. Så ser den sådan der ud. Så skal du lige gøre sådan her.
Lol, hvorfor går du til nat? Og ja. Nej, hvorfor gad den ikke blive bygget? Jeg kan ikke sætte græsker på dem nu. Så, nu kom den. Og så her. Den kan gå og angreb på alle zombier, den ser. Tag dog game mode på. Ja, vi skal så... Prøv at se her, nu tager jeg en zombie-æg, som er her. Hvor fuck er Iron Golem? Hvor er min Iron Golem? Den er væk. Se, der er den. Den går så angreb. Se. Nu sætter jeg lige en der. Se her. Prøv at se. Den ødelægger zombierne sådan der. Er det ikke nice? En rigtig Iron Golem. Hvis du selv bygger, man ligesom et kæledyr, der dræber monster for dig. Den Men, hvis du prøv at høre, hvis du finder en af dem, så vil du desværre gå til angreb på den. Nej, den går ikke til angreb på dig, kun hvis du slår på den. Ej, de går... Du dræber. Pas på, der kommer... Den dræber bare alle gør. Jeg tror, jeg skal få sat noget musik på til det her. Tror du ikke? Så du ikke, jeg skal få sat musik til det, når man gør det der. Er den bugget? Jeg troede, du havde købt den. Okay, det er så, ved du hvad, jeg lader bare den gøre det. Der er flere. Hvem har lavet en jeg forstår ikke noget af det der. Teleporter dig hen til mig. Hej hej. Ej, jeg står over vandet nu. Bare kom. Hvorfor gik? Ej, bygget mere ind på den her, eller hvad? Ja, der er noget derovre, kan jeg se. Og ja, nu hvor jeg har det, kan jeg lige vise jer zombie-spawneren herovre. Ja, hvorfor? Og nu, lige om lidt, er det her en arena, eller hvad i alverden er det her? Nu jeg ved ikke helt, om I har fundet ud af det, men der er faktisk kommet jungler med i Minecraft nu. Det synes jeg faktisk er rimelig nice. Men, nej, jeg skal lige vise dem, hvad man får ud af sådan en der, hvad hedder det? Iron Golem. Bam. Bam. Jeg gider ikke sige det, for der skal nemlig være en overraskelse i YouTube. Whoop. Okay, så kan I se, at vi har sådan en der. Nu skal jeg lige have det her væk. Et diamond sværd, tak. I bliver rimelig overrasket over, hvad den giver. Kom her. Bam. Boo. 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 Okay, den har mange liv faktisk. Sådan. Og den giver 3 jern til en jernhakke, men nogle gange giver den 1 til 2 blomster. Ja, jeg har bare lige lavet en, der hedder det samme. Den hedder bare til Game Dansk. Ja, jeg kunne ikke finde det bedre. Jeg havde også en, der til Game Danish, men det gik i kludre. Så blev jeg nødt til at lave en ny YouTube.
og YouTube-kanal. Det var så lidt irriterende. Jeg kunne ikke komme ind, og jeg havde en video, jeg skulle sætte ind, men så slettede jeg den så, og så fik jeg lige lavet en ny, og det synes jeg bare er irriterende. Ej, det lyder nok lidt åndssvagt. Jeg gider ikke selv at gå ud af den her kanal. Jeg kan roligt nok huske koden. Ej, netop. Men vi er ikke helt færdige. Jeg har en sidste ting, inden jeg stopper videoen og sætter den på YouTube, så jeg får gjort lige med det samme, så det kan være, at den kommer 10 minutter efter jeg har sat den på. Det vil sige, cirka klokken 9 vil der være en video på YouTube. 9 i, hvad har vi egentlig i dag? 9 den 11.3.2012. Ej, jeg siger bare, at det er, hvor den kom fra. Nah. Ej, meget flot. Han må komme på Skype nu. Hvor er den? Ej, den. Der var den. Kan man stadig godt bruge træakserne til at lave det der? Nå. Så er der. Hvornår gør I så det? Så har jeg bare den her, som I måske kender en lampe. Hvad fuck? Nå, det var dig. Nå. Det var så alt for i dag. Farvel.